Hej alle sammen, Makers One Kitchen. Mit navn, det er Julia. I dag er det tid til nogle lækre julemeringskys. De er virkelig nemme at lave. Så smager de bare skide godt. Så lad os begynde. Allerførst så skal jeg have pisket min æggehvide stive. Jeg bruger pasteuriseret æggehvider. Og når de er stive i løbet af meget få sekunder, hvis du har maskinen på meget høj fart, så kommer jeg bare sukkeren i lidt ad gangen, imens maskinen pisker godt. Det tager kun cirka 1,5 minut for mig at lave sådan en lækker meringue, men det kommer helt an på, hvor hårdt din maskine den pisker. Men bare pisk ind, så du har en lækker, stiv meringue. Der bliver, hvor den er, når du løfter hovedet på din rørmaskine. Nu sætter jeg min meringue til side, og jeg har to sprøjteposer her med to valgfri tyller ude i spidsen. I bestemmer helt selv, hvad for nogle I bruger selvfølgelig. Jeg bruger bare en tandstik og to pastafarve, en rød og en grøn, og så laver jeg bare nogle striber indeni. Hvis I ikke vil have jeres meringues lige så mørke som mine i farverne, jeg kan godt lide, at de er ret kraftige og lidt mørke i det, så skal I bare lave en mindre mængde striber indeni. Jeg laver 4 af hver slags i hver sprøjtepose, så jeg altså har 8 striber i alt. Så hvis I vil have en lidt lys farve på de her meringues, så skal I kun lave 2 af hver slags i hver, så I har 4 striber i hver sprøjtepose. Når der er kommet farve i, så skal alt meringuesen bare fordeles imellem de to sprøjteposer her. Jeg har en bageplade klar her med noget bagevir på, og nu sprøjter jeg ellers bare nogle små meringueskys ud. Min ovn er allerede på 90 grader varm luft, og alt hvad jeg gør nu, det er bare at bage eller nærmest tørre de her kys ind i ovnen. Jeg kan godt lide mine rigtig dejlige sprøde, så derfor bager dem eller tørrer dem i 2 timer, og herefter så åbner jeg ovnen på klem, slukker for ovnen og lader dem køle af ind i ovnen i ca. 30-60 minutter. Hvis I vil have sådan en tykke gummi i midte, så skal de altså kun bages eller tørres i ca. 1 time. Så snart de er færdige i ovnen, og de er kølt helt af, så kan de komme til lufttæt beholder, og så kan de holde i cirka en måned. Okay. Det må I høre, den crunch der. Ej, det er godt. Jeg elsker sådan nogle søde, små sukkerbasser her. Jeg elsker bare generelt søde ting. Hvis I prøver dem her, så ender jeg så nede i bunden som altid. Glem ikke at subscribe til min kanal her. Giv den her video et like, eventuelt en kommentar, hvis I har noget, I gerne vil spørge om. Og så håber jeg bare at se alle sammen igen snart. Hej hej!